slapp dig. Ett stöd från Lambo, man. Du skal ikke løfte for helvede. Du skal holde på, mand. Ja, det er den nye McLaren. Oops. Come on. And it whipped one again.
Den gider jeg ikke engang vente for. Trækker ind foran næsen på mig, det gider jeg ikke. Fjols, mand. Oh, well.
problema che potremmo già. Thank you.
Oh. Stacked. Whoops, hey. Kan ikke lide, når du bare drifter sådan der ud af. Det er præcis sådan, du bliver hamret af banen. Jeg ved godt, det er linjen. Var ikke skide smart, når man ligger i en gruppe. Men det er ikke meningen, vi skal slås. Det er meningen, du skal slås med ham foran, så skal I køre hinanden af. Og så kan jeg stjæle top 5. Det vil være rigtig rart.
spät. Car on the left. Clear on the left. Den var du sød under. Ha! No time gained. Taber. Over, eller om det er mig, der går for tiden den. Det er ham, der er en idiot. Super, så ved jeg det der. Dejligt, så skal jeg... Altså, han kan jo ikke... Det er jo ikke... Jeg ved jo godt, han vil gøre det. Ah, det er fordi han taber den. Kan det ikke passe? Han er ved at skride. Han får hjulspand. Jo, det er godt.